vand til. Ja. Ja. Juleaftensdag 2018. Det er 0 grader. Og det er mandag. Og der er kommet det første sne. Hva? I år. Jeg siger det første sne i år. Det er nok også det sidste, tror du ikke? I år? Nej. Hva? Jeg tror jeg kommer nu i januar. Jamen, så er det jo heller ikke i år. Så er det jo til næste år. Og så kan man høre kirkeklokkerne i baggrunden. De gamle vand i det, og lyset er ved at bryde igennem. Der var en sten! Var der en sten? En lille smule sne er der kommet til en snetur. Kælketur. Der var en sten, jeg skal lige smide væk. På kælkebakken, ja. Jeg kan ikke lide sten. Nej, det kan jeg godt forstå. Der er din ven døde. Han døde på en anden sten. Min ven? Det skal være noget at ski. Og så på ski. Døde han ikke? Nå, min kollega dengang hos IT. Mm. Jo, det ved jeg ikke faktisk. Ja, jeg ved ikke, hvorfor han døde. Han døde af en sten. Det kan godt være. Klokken er 13:47 eftermiddagen. Skub. Skal jeg skubbe dig?